Hvad så alle sammen, og velkommen til den her vlog. Jeg står i min lejlighed, klokken er lidt over 3, og lige om lidt der bliver hentet et par kammerater, fordi at vi skal en tur til Billund. Hvis I troede min LA-tur den var kort, så var den også det. Hvis I tænker, er det ikke dumt at tage afsted så kort tid? Jo, men det var fordi det var sponsoreret. Det er tirsdag dag, vi kommer hjem igen fredag. Vi skal på en 3-dages tur til Ibiza. Det bliver f***ing i orden. Grunden til at vi ikke skal længere afsted, det er fordi min kammerater der. Jamen jeg skal afsted med Benson, han er DJ. Hvis det er Benson, han er DJ, så er DJ. Så Bensons kæreste også. Og de skal spille i weekenden, så vi tager til at vildt se hverdagen. Det er jo det, der er godt ved at være fuldtids YouTuber og streamer, der jo. Man kan lige tage afsted, når alle andre er i skole. Vi skal på High Ibiza blandt andet, som er den her kæmpe store natklub, som jeg virkelig ser frem til at opleve og komme på. Fischer, han spiller. Ham kender jeg nok godt. Og så spiller Vintage Culture også i en af de andre rooms samme aften. Det er en natklub med flere forskellige rum og flere DJ's på samme aften. Det er helt sindssygt. Der er kæft, det bliver godt, man. Kæmpe energi, mand. Kæft, klokken er tidligere morgen, mand. Det er fandme A-holdet til Ibiza, det her. Kom lige sådan en godmorgen romkugle, og så har vi lige bestilt den første fadøl. Hvad fanden er I også her? Vi har fået vores, skal jeg sige, Airbnb, vi har fået vores lejlighed her, fordi at det er sådan et hotel, mange steder i udlandet, så er de indrettet hotelværelser som sådan nogle store lejligheder. Så der er sådan en lille stue her, kæmpe altan, så er der badeværelse herude, der er sgu en gødskylder. Kæft, du kan lige blive sprøjtet imod sådan efter en bytur. Sindssygt arrangement. Noget mystisk sæbe sikkert også. Jeg synes, det her gamerum, det ligner sådan noget fra... Det ligner for noget fra det, den indsats. Sovjet. Fuldstændig. Så der er to soveplads derinde, så er der en, der må sove inde i stuen. Men jeg skal nok lade dig og Ben være derinde alene, det er helt fint. Så har vi fandme været en tur i Lille herinde. Det blev 700 kroner for totalt meget mad. Der er godt nok ikke blevet sparet på noget som helst. Så det er sgu godt arrangement. Det er fandme billigt hernede i Spanien, men det er fandme lækkert. Det er nok ikke på klubben, men det ser vi på. Jeg har fået tanktop på. Jeg har træfarvet isarm. Jeg ved ikke, om man sådan tydeligt kan se det, men det er ikke så godt. Jeg var lige en tur i LA også. Fik jeg lige lidt tan på. Men vi har fået den første øl. Hej, jeg hedder Jakob. Det er min første genstand. Jamen godt. Når vi skal ned på en cocktailbar, så den ser godt nok blar ud, men det er fandme billigt, så det kan jeg godt lide. Hvad er det, du har fået der, Benson? En Long Island. Det er Long Island. Nej, det kan blandet med. Ja, det er altså, der tror jeg, der er god blandingsforhold lige. Du har også lige fået sådan en kæmpe IKEA-glas der. Jeg tror, det er alt alkoholen der. Prøv lige at smage, om hun kan noget. Skal du ikke drikke det? Kan du blande det? Der er alt muligt mærkeligt. Oh, det er rigtig meget easy, men det er fandme 100. Det er en filur. Er det for easy? Du har ikke fået ketchup. Det er bare sygt, du ikke engang har fået dip til dine fritter. Hvad? Du lige pludselig i pul. Det er ikke typisk, det har. Hvorfor knæs din? Det gør min ikke. Det ligner sådan en rød frugt. Du knæs. Hej, Long Island iced tea. Okay, just one? Ja, just one, ja. Smager til, er godt blandet. Det er ved at blive en smule spændende. Okay, thank you. Så er vi skal gode. Jeg er bare lime for alle penge. Vi er f***ing klar. Jo, det er altså det gode, det er de 4 centiliter. Det er fad i udlandet. Vi kan lige se prisen på 5 vodka Red Bulls. 114 euro. Skål! Det var 300 kroner. En til. Vi kom så sent hjem i går. Klokken sådan 5-6 stykker. Jeg har det. Sucking. Klokken er sådan noget 14, når jeg først lige stod op. Føj en aften, mand. Jeg elsker pizza. Jeg skal have noget cola nu, det er helt sikkert. Når de er ude og bike mig. Og nu skal vi fra Mac'en. Vi har sgu sovet hele dagen, men vi er i gang igen klokken 22, og vi skal ind mod byen af. Vi skal have noget mad, inden det er, at vi skal ind på High Ibiza og se Fischer og Vintage Culture. Det er første gang, du skal se begge to, ikke? Jo, jeg glæder mig. Spiller altså bare god plade. Jeg skal bare sidde med Shazam hele aften. Hvad er det? Affaldssystem? Fuldstændig. Det er en
see the future. Sidste hele dag, vi har i Ibiza. Vi skal hjem i morgen. Men vi så fisk i går. Det var sgu meget nice. God stemning. God oplevelse. Jeg er bleg. Vintage Culture spillede lidt mere hårdt, end hvad jeg er vant til. I forhold til, hvad jeg hørte på Tinderbox og Barge. Der spillede han mange sin egen nummer. Her går der en hel masse sådan lidt ukendt musik for mit vedkommende. Men det var god musik meget af det. Og det var lige til den tunge side. Jeg var lidt for ædru til lige at synes, det var helt top on poppen. Men det var en fed oplevelse. Sammen også oplevede det. Lyden, lys, alt det der. Kæmpe oplevelse. Sammen med de to aftener. Pasha var helt klart federe, fordi der havde vi bord, og vi hyggede os, vi var sammen med Hedegaard og hans kone og sådan noget der. Der var kæmpe god stemning på og kæmpe energi, og jeg har lige overført for det, jeg brugte 4.000 der. Så det var en dyr aften, men det var helt klart det værd, fordi at det er ikke så tit, man er hernede og kom til 4.000 i byen i København eller Aalborg, det er så skyld. Det kan man godt hurtigt bruge, hvis man er lidt flittig med den. Det var også fordi mig og Hedegaard, vi kom til at købe en ekstra flaske, fordi vi lige pludselig manglede. Det blev kun 300 euro eller sådan noget for de andre. Så vi fik god pris, god behandling sådan der. Det var mega nice. Det sådan, jeg føler, at vi har kun stadig 3 dage. Vi lige har kørt sådan en dag, hvor vi bare hamrede igennem på druk. Det er også der, vi kunne heller ikke drikke noget i går. Kæft, jeg havde det roligt. Det kan hurtigt blive dyrt, hvis man bare skal på druk færre. En dag, hvor man får hele oplevelsen. Så bare hygge sig de andre dage. Vi skal ud og besøge sådan en både havneområde i dag, hvor der er lidt dyre butikker og sådan noget der. Jeg kunne godt tænke mig sådan en lille fed wallet, hvis den ikke er alt for dyr i nogle af de butikker, der er dernede. Så køb sådan en. Og vær glad for den. Så kommer vi gang med dagen. Vi kommer ned på sådan en slags havnepromenade, der er hernede på Ibiza, og der er rigtig mange lækre restauranter, lækre mærkevaresbutikker, der er gæster, der er Louis Vuitton, der er Dior. Vi er ikke lige kommet dernede endnu, hvor alle de der helt dyre drenge er. Men vi skal lige finde noget at spise først. Lad os se, hvad det kan. Det er altså en god omgang nachos, det der. Så lige sådan en omgang kylling med en kartoffel til. Så er det kraftigt med tid til at bruge alle Fortnite-sangpengene, mand. Min pladekontrakt med Universal, den bruges her i dag, det er helt sikkert. Vi er fandme kommet til Alanya. Balenciogo, Jonal, Celina, Bio. Så jeg vil smide af med noget, der hedder Cuba Santa. Det ligger heroppe. Det er noget med noget klubber og sådan noget inde i en grotte. Jeg har bas. Ja, tak. Jeg har lige fået den første drink. Det var, vi har købt fra det hjemme, for at koste 16 euro, så fik du en gratis drink med oven i entréen. Jeg ved ikke, om I kan se det her, men det er isterring eller i også. Men det er rent gin ellers. Hun var sød i en bartender der. Hun smilte godt til mig, du kan godt se. Godmorgen og velkommen til. I nogle dage, jeg har måske mistet min blå blankballer, hvilket er f***ing nedtur. Der er også nogle gange, hvor ting bare dukker op på mærkelig vis. Så det må være det, vi satser på. Ellers så har jeg haft nogle gode minder med dem. Så er det nogle minder, jeg ikke får igen uden de briller. Vi er i gang med bak. Vi skal stadig mod lufthavnen. Vi flyver her omkring klokken 2:30, så der er god tid til. Klokken er, vi skal se ud af klokken 12. Den her keyhanger, hvad sådan hedder det. Wallet her, som jeg har købt. Gucci Inc. Har fed. Hygge nok. Det er meget lækkert at lige have sådan en lille en, man bare lige har med lige med det mest klasse, fordi jeg har den her kæmpe farepunkt, men normalt så er den her altså lidt nemmere at bare lige have med rundt, så den ikke sådan står og er så bulky og stor. Så hvis man bare skal i byen, så kan man bare lige have ID og kreditkort med. Hvis man er rigtig klog, så kan man kun ID med. Jeg lover, jeg har aldrig haft en klammere landing end det der. Fuck, det var nøjeren, mand. Ej, det kunne da have været bedre, eller hvad? Jeg føler næsten ikke engang, den kunne. Jeg føler sådan, en ting er, du ved, man føler, at det er ved at gå galt til sidst. Men det var bare sådan, de sidste 15 minutter, det var bare op og ned, og der var turbulens. Jeg ved ikke engang, om det var turbulens, jeg tror bare, de ikke fattede at flyve den. Jamen, hvis det er samme tur på vej hjem, så skal det nok blive spændende. Og så vloggen, jeg er lige blevet sat af. Ja tak. Det var det for den her tur her. Vi er ankommet hjem i Danmark, i Aalborg. Ja tak. Og vi var lige en tur i Herning for lige at pitstop, fordi vi skulle have noget mad på vejen. Vi var forbi noget, der hed På Farten, tror jeg det hed. Sindssygt kebabsted. Bestil en risret derinde. 5 i orden. I hvert fald, vi skal op og sove nu. Det var en lang tur. Tag vi sig med. Det var en fornøjelse. Hvis I godt kunne lide den blog her, skriv noget under. Smid et like, smid en kommentar. Vis kærligheden. Tag vi lige så med. Ses.